Jeg synes, det var rigtig godt, faktisk. Jeg synes, det er rigtig godt, og det får mig til at tænke over en masse ting. Jeg synes, det var fedt, det var frisk. Jeg synes, det var overraskende godt. Mærkeligt også. Jeg synes, de kom omkring det hele. Psykologisk og globalt og økonomisk. Jeg synes, det var et fantastisk godt stykke. Det er altid dejligt at gå i teater, ikke? Det var meget fagligt. Der var meget af det, man ville læse i avisen. Utroligt underholdende. Jamen, jeg synes, det var rigtig godt. Det var meget levende og sjovt og rammende. Jeg synes, det er en rigtig god idé, det der med, at man kan købe ting, og det går til et rigtig godt formål. Det er meget levende og humoristisk måde. Det var kanon. Det var sjovt. Anderledes. Hvad man ellers ser på teater. Det er den der nøgenside nu godt nok overraskende. Jamen, det var alternativt. Jeg kan godt finde på at se det igen. Det er sjov, altså, men også eftertænksom, jo. Det var sjovt. Det var et rigtig godt stykke. Simpelthen. Lige i øjet. Lige i øjet. Den var god. Jeg kunne godt finde på at se det igen. Fantastiske skuespillere. Den var underholdende, den var timet, og den var præcis. Det var tankevækkende. Enkel og tankevækkende. Det var farverig. Jeg har haft en rigtig god oplevelse. Jeg synes, den satte nogle gode tanker i gang. Surprising. Eksperimentel. I think it definitely makes a positive statement. En gode budskaber. Vi går i teater for at få nogle oplevelser, det har vi fået. Det var nok ikke lige det, jeg havde regnet med, men det var meget positivt. Så tak for en god aften.